Jeg skulle hilse dig fra en mand. Nå, hvem var det? Han sagde ikke, hvad han hed. Han spurgte, om han skulle køre mig hjem. Er det ikke, Johan? Han spurgte, om han skulle køre mig hjem. Altså, var der en mand, du ikke kendte, som spurgte, om han skulle køre dig hjem? Det er det, jeg siger. Hvordan så han ud? Almindeligagtig. Jamen, beskriv ham for mig. Hvordan så han ud? Jeg ved det ikke. Jeg tog ikke med. Kan du se ham nogle steder? Hva? Kan du se ham? Kig nu godt efter, om du kan se ham nogle steder. Måske ham der. Hey, undskyld! Hey! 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 Forstået? Ja. Hvad var det så, jeg sagde? Slap nu af, Lars. Nej, det er vigtigt, det her.